Hej så folkens, og velkommen til denne case eller sticker capsule åbning om ESL turneringen. Og I må meget undskylde, hvis der er lidt baggrundsstøj. Det er min første video, som jeg laver med mikrofon. Men jeg synes jo egentlig bare, at vi skal have rollet. Jeg åbner 10, 5 af hver. Og de her to her, der er den her så den anden. Og jeg synes bare, vi skal sætte i gang. Første sticker capsule. Øj, der var endnu en god en. Okay. Første capsule åbnet. Yes. Det andet sticker capsule. Let's roll it. Kom nu. Fuck. Piss, man. Ej, det var ærgerligt, det der. Tredje sticker capsule. Let's roll it. Kom nu med den der. Okay. Fjerde. Ej, come on. Nå, Titans, okay. Jeg kan fandme ikke lige huske, hvor mange der var. Vi er 4, så jeg åbner lige en mere. Tag den her. Altså, let's roll it. Ej, der var Copenhagen Rolf. Kom nu med en god en. Ej, come on. Ikke de blå nogen. Men det var så de første 5 af dem her. Tager vi den næste her. Bum. 5 af dem her. Nummer 6. Endnu mere blå. Godt op at have nogle lidt bedre. Nummer 7. We are pro. Okay. Nummer 8. Let's roll it. Okay. Cloud9. Det er også lige dem, der gjorde sig i vand. Det er et bit her for ikke så lang tid siden, så det er fint nok. Nummer 9. Anden sidste. Come on med den en der. Eller en de her. Endnu en Cloud9. Fuck det er så. Fuck det kunne være pisse. Sidste. Og vi kører bare samme strategi. Kom nu. Ej, come on, Dignitars, man. Fuck, man, noget pisse. Nå, men det var så det. Jeg vil lige igennem det sidste her, til hvis jeg skulle lave noget andet dengang. Men vi ses, jeg fik kun, hvad skulle det så have fået? Cloud9. Ja, det var egentlig ikke det helt store, desværre. Men jeg vil slutte af herfra.